Mest af alt, så synes jeg jo, det fascinerende er, hvor vildt det performer, det vi kører i. De her biler, de er jo vanvittigt hurtige. Og teknologien bag det bliver fascinerende, fordi man mærker det ude på banen. Lige så fascinerende det er, lige så frustrerende er det jo også, fordi at man vil jo egentlig helst bare, tror jeg, som sportsmand, kigge på sig selv og prøve at optimere på sig selv, sin egen kørestil og sin egen fysik og mentale, forberedelse. Men der er alle de her andre elementer i det, som ligger inde i bilen. Det er heldigvis ens for alle, så du er op imod andre, der er i det samme, som også kæmper med en maskine og noget teknik. Der er det der element, som nærmest er sådan af halvdelen. Det er bilen. Den skal du arbejde på, og den skal du arbejde med. Kevin Magnussen, welcome back to Formula 1. Godt, Peter. Bliv ved. Giv den gas. Thank you, Kevin. Have a good luck. De bedste kører, det er også dem, der er bedst i stand til ligesom at omsætte det, de føler i bilen, og ligesom prøve at forestille sig, altså tænke sig til det, som bilen gerne skal gøre, og finde ud af, når jeg kører her i bilen, hvad er det så præcis, jeg har brug for? Det er kunsten i det tekniske, det er at kunne forestille sig, hvad det er, at bilen skal gøre, for at man kan køre hurtigt. Og så prøve at forklare det til teamet, og støtte dem så godt som muligt til at hjælpe dig. Så den kommunikation er sindssygt vigtig, og det kræver en god viden omkring, hvordan bilen virker, og hvad de forskellige ting gør. Så det er komplekst. Der er jo sindssygt mange forskellige funktioner på rattet. Der er noget, der styrer differentialet, der er noget, der styrer bremsebalance, der er en masse motorting. Altså det er jo en hybridmotor, så den har både en kompressionsmotor, og der er turbo på, og der er et batteri og en elmotor. Og hvordan hele det system fungerer, det er der en masse knapper til. Man bruger funktionerne hele tiden. Altså der går ikke en omgang nogensinde, hvor du ikke har fat i et eller andet. Man justerer balancen en lille bitte smule, så der kan være nogle sving, der har brug for nogle specielle indstillinger, så kommer du ind til nogle andre sving, der har brug for nogle andre indstillinger, og så ændrer man det frem og tilbage for ligesom at optimere balancen sving for sving. Et er ligesom at lære, hvor tingene sidder henne, og at det ligesom sidder i fingrene, det kommer ret hurtigt. Det er lidt som tastatur på en laptop, der sidder det i fingrene efter noget tid jo. Det er mere for at prøve at forstå, hvordan man udnytter de der funktioner så godt som muligt, og få så meget ud af det. Og opmærksom på, hvis der lige er det mindste, at man så ser, at der er en mulighed for, at hvis jeg lige bruger det her, det kan være det differentiale, eller motorbremse, eller de der store ting, som lige kan gøre en lille forskel. At man ser det er en del af kunsten. Når jeg er ude på banen, så får jeg en lille smule hjælp. Ingeniørerne sidder og arbejder med mit data. De får data sendt fra bilen ude på banen og ind til kontoret, hvor de sidder og gennemgår det live. Du arbejder sammen med et stort hold af ingeniører og designere og folk, der er vildt videnskabelige og sådan veluddannet til det. Og så er du ligesom sådan lidt dig selv i det setup, fordi at du er ligesom bare ham, der kører. Og der kommer de nogle gange med nogle forslag til, hvad jeg kunne prøve. Så det er også nogle gange vigtigt, at jeg bare fortæller, hvad det er, jeg oplever på banen, hvad bilen gør lige nu. Altså dækkene ændrer sig jo sådan hen over et stint. Fra starten til slut, der ændrer balancen sig rigtig meget. Der er også benzin, der bliver brændt af, så bilens vægt ændrer sig, og vægtfordelingen i bilen og sådan nogle ting. Så der skal ændres noget. Det er ikke sådan, at hvis du starter med noget, der fungerer, at det så også fungerer til slut. Så en ting er, jeg selv sidder og tænker over ingeniørarbejdet, hvad kunne fungere lige nu. Men det er også noget med bare hele tiden sådan live og føde information tilbage til dem om, hvad der sker lige nu, så de kan koble det sammen til det, de ser på dataerne, og så komme med nogle forslag, der kan være relevante. Så det er en sådan konstant feedback loop, kan man sige. Det, der er det svære, det er at forbedre sig nok til, at man har forbedret sig mere end de andre teams. Altså Formel 1 er sådan, hvis du står stille, så rører du bagud. Det er et udviklingsræs. Alle udvikler sig konstant, så det er med at udvikle sig hurtigst for at komme foran. Hvis du starter med den bedste bil til det første løb, og du så stopper med at udvikle, så vil du bare rasle nedad og være midt i feltet eller sidst i slutningen af sæsonen, fordi alle andre udvikler sig. Nogle gange så minder det mig lidt som sådan en space race, altså du ved, ligesom der Rusland og USA, de kæmper om at komme først til månen, sådan det der udviklingsrace, altså hvor det bare gælder om så hurtigt som muligt at få udviklet et produkt, som bilen jo er, som kan klare den her opgave.
det er noget hemmeligt noget, og der har også været spionage og sådan noget før i tiden, hvor der er nogle teams, der er blevet udelukket og har fået kæmpe bøder for simpelthen at udspionere hinanden. Det er jo teknologi, og det er udvikling, og det er ingeniørarbejde, ingeniørkunst, og tit og ofte så kan der være et eller andet sådan, hvad skal man sige, menneskeligt aspekt, der bliver overset, fordi at det er så, hvor i andre sportsgrene, der tror jeg, det er super meget mere fokuseret på det menneskelige, det der sådan fysiske performance, mentale performance hos udøveren, der er i fokus. Her der har du den her bil, som er i fokus, som ikke er noget levende væsen, som er teknologi, og som kræver research og udvikling, og det er en anden tilgang. Så nogle gange så er det lidt vigtigt at lige få den der menneskelige, mentale vinkel, og få det skubbet igennem en gang imellem. Det kan være sindssygt vigtigt i sådan en sport som Formel 1.